Hvis man prøver at kigge på den her oversigt, nyere huse, der er bygget fra 1980 og frem til 2005. Jeg er taget på besøg på tømreruddannelsen i Hillerød. Her går de rigtig meget op i klimakampen. Hvis vi kan begynde at bruge mindre energi på at opvarme vores huse, så vil vi kunne spare en hulens bunke energi på det samlede regnskab. Og så er jo spørgsmålet, hvem er det, der skal udføre alt det her arbejde? Det er jo sådan set jer. Det er jer, der kommer til at arbejde med det her, når I nu skal ud og være tømrer de næste 25-30 år. Så kommer I til at arbejde rigtig meget med energirenovering og energioptimering. På tømreruddannelsen har de ligefrem en konkurrence i, hvem der kan holde bedst på varmen. Det gælder om at gøre husene her så lufttætte som muligt. Det de gør, de prøver at sætte dampspærrer ind i det her modelhus, vi har bygget. Og det de skal prøve på, det er selvfølgelig at lave huset så damptæt som muligt. Hvis huset ikke er helt tæt, vil varmen sive ud af revnerne. Så man pakker simpelthen huset ind i plastik for at holde på varmen. Og det kalder man dampspærre. Goddag. Goddag. Rasmus. Benjamin. Hej Benjamin. Du er ved at dampspærre. Ja, vi er i gang med at sætte dampspærre for at gøre huset tæt. I helt hissig stil. Fuldstændig. Går det godt? Går meget bedre. Og I er sådan en konkurrence kørende med et andet hold derovre? Det er mod det andet hold derovre om hvem der får det tætteste hus, og det gør vi selvfølgelig. De går godt nok op i det. Så det skal være helt tæt, ikke? Jo. Det ser udmærket ud. Hvorfor er det, du godt kan lide det? Jamen, jeg har altid været fascineret af at skulle bygge huse. Ja. Det har simpelthen været en drøm, siden jeg var en lille dreng. Og nu er du så i gang med at realisere den, kan man sige. Det må man sige, ja. Men jeg vender tilbage til os senere og ser, hvordan det går. Ja. Og et lille tip, at det ligner, der er et hul nede i hjørnet der. Nå, det bliver rettet. Ja, det håber jeg da. Har du fået rettet på det, så hvad? Men der er også noget med isolering, ikke? Jo, de laver en praktisk opgave, hvor de lærer at isolere. Ja. Sådan så de først lærer at lave isoleringsprodukterne, lærer at arbejde med de rigtige produkter. Ja. Og så bagefter så går de ind og lærer at sætte dampspærrer på inde i husene herinde. Okay, men så synes jeg næsten, vi skal starte med at se på isoleringen nu så. Goddag, fyr. Goddag. Rasmus. Henrik. Hej Henrik. Hvad er det, du laver? Først har vi sat noget isolering op, Ja. og så noget dampspærre. Ja. Og så er vi i gang med at sætte nogle lister op, Yes. så vi kan lægge noget mere isolering op. Ja, der skal noget mere isolering ud over Ja, dampspærren. herude. Yes. Hvorfor er det, I skal lave det? For at der er varme ikke slipper ud. Yes. Og så dampspærren for at det holder rigtig tæt. Tim, I er kommet rigtig langt herinde, der er næsten helt klaustrofobisk. Det kan man også sige, ja. Vi er begyndt at få lukket det til godt med dampspærren, og nu skal vi slå nogle lister på. Ja. For blandt andet også at holde det oppe og få sat trykket rigtigt. Ja. Og er du tilfreds med de andre fyre? Jamen, jeg synes, de yder en god indsats. Ja. Tror du, I vinder? Ja, det satser jeg på. Jeg håber på det. Benjamin, Ja, er I kommet videre siden sidst? det er vi da i hvert fald. Hvad har I lavet? Vi har fået sat noget mere dampspærre op, mere over loftet, og vi mangler kun den ene endegavl. Ja. Og I klipper klister? Det ligner næsten klipper klisterdag for håndværkere. Jeg mangler bare lidt girlander, så har jeg den hjemme. Så Ja. Okay, og du tror, I vinder? det gør vi da i hvert fald. Nå Kasper, hvad sker der nu? Jeg kan se, der er kommet nogle eksperter. Jamen, der er kommet to ingeniører fra et ingeniørfirma, som skal lave trykprøvning på selve huset, for at se, om det nu også er blevet så tæt, som det skal være ifølge lovgivningen. Husene bliver fyldt med røg, så man kan se, om de holder tæt. Der, hvor der er huller, vil røgen fise ud. Og så bruger ingeniørerne her noget avanceret måleudstyr til at se, hvor tæt huset er. Er der utæt? Det er svært at se, men holdet her har fejlet lidt, fordi der kommer faktisk lidt røg ud. Hvad siger du til det? Ja, der var sgu lidt flere huller, end jeg havde regnet med. Så, men nu kan vi jo stadig håbe på, at de andre de har flere end os. Det er nok nogen af det samme. Nå, nu kører maskinen igen. Der er lidt der. Kan jeg se? Kan Ja. I se der? Nej, nu Ja, det er faktisk. går det helt galt. Nu går det helt galt. Nu går det rigtig galt. Håber jeg selv. Ja, der røg sejren. Ja, det gjorde den. Jeg har fået lov til at gå vinderen, og taberen fik et tal på 3,5, og vinderen fik et tal på 1,4.
Det vil sige, at vinderen er faktisk over dobbelt så god. Og vinderen er... Benjamin!